ældste medlem, det er jo Carsten, der sidder der. Og som jeg jo efterhånden har opfattet som mit gode far. Selvom han kun er 12,5 år ældre end mig. Ja, men han var jo meget hurtig, da han har mange børn og alt det der. Så og han kan den rolle, og det har han også kunnet over for mig, som jo er lidt af en uordnet unge og sådan noget. Så han har altid været den, som jeg har kunnet på en eller anden måde give mig en tro på, at det kan vi så gøre sammen. Og så er han jo kommunist. Ja, det er det. Og det er jo ikke så almindeligt at være i dag. Det har jeg været meget glad for at have Carsten som et slags humanistisk udtryk for kommunisme. Fordi det er jo det, man siger, kommunisterne, det er sådan nogle, der spiser levende børn. Det gør de også. Det er nogle af dem, de har ikke marxismen er ikke human. Men det er Carsten, og han er uddannet katolik, og den trofasthed, han har som katolik, den har han overført på socialismen, og det fungerer i hans tilfælde. Nu har vi men der er en ny Karl Marx, der skriver, der er katolik, og som skriver faktisk, at man skal dele, og han har helt den samme filosofi som den anden Marx, men på humanplan. Så det har vi her. Og det er, jeg vil bare sige, at det var dejligt at have været med i Multi alle de her år, og jeg melder mig ikke ud som Kåre, men vi ser jo frem til, at vi bliver gamle alle sammen, og det skal selvfølgelig slutte i dag, men Carsten skal vide, at det har været dejligt alle de år. Jamen, hvor gammel? Hvad er tallet? Jeg har været med i 38 år, har jeg regnet. Det er lige siden. 4-5 år siden. Den har eksisteret i 45 år. Så 45 år har den eksisteret. Jeg kom ind, fordi en, der hed Stig Veje, der var inde på det tidspunkt. Nej, det var det. Første gang, det var til Nyborg og Stig Veje, og det var med nogle små populære tallerkenstyrer, ligesom den. Og så syntes de, at vi var beslægtet, og så kom jeg med i nyt. Vi var med på Charlottenborg, hvor vi blev smidt ud. Efter 8 år. Gruppen C og 0 blev smidt ud. Og jeg og Fringelborg og Steffen, vi fortsatte med noget, vi kaldte de forsigtige. Ja. Og så meldte jeg mig ud, fordi nu var jeg med i de forsigtige. Men vi blev også smidt ud året efter. Og så kom Jan, som man siger. Så kom jeg med tilbage. Og det vil være lidt siden. Og Mult er jo en god gruppe på den måde, at alle mine kollegaer dengang jeg var ung, de kom ind i kendte sammenslutninger. Anders Kirkegaard, Steffen Sølberg, hvad de hedder alle sammen, de kom med i alle mulige kendte sammenslutninger, hvor der sad gamle mænd og dikterede. Men Mult, det var en ung mand, i hvert fald på det tidspunkt. Så det er jo faktisk den eneste gruppe af vores generation, der har stadig lever og næsten har overlevet alle de andre, hvor de andre nu bare er individualister. Det er vi også med på en anden måde. Vi er stadig en gruppe. Men nu vil jeg ikke sige mere, fordi jeg synes, det var dejligt at være med i Mult. Skal jeg sige det mere? Ja. Jeg vil så komme med en forslag. Carsten han er en skat. Det siger vi. Skal vi ikke sige hurra til Carsten? Jo. Og til Mult. Ikke dig. Ja. Multdækkende! Wow! Carsten dækkende!
sjovlig meddelelse. Nej. Det gider vi Det er ikke. meget sjovligt. Jeg er bare død. Vi skal være ude. Karsten skal trylle. Karsten skal trylle ud. Vi skal være ude klokken 10. Og så skal der være ryddet op. Ja. Nej. Det skulle da være pisse lidt for trylle. Vi har en time. Godt sørge for, at vi Kommer fra en time, så tryller du bare døren. Er du glad for at være med? Ja, jeg synes, det er fint. Det er rigtig fint. Ja. Det er rigtig fint. Rigtig fint, ja. Ja, det Det er sjovt at have tingene med, og det er rigtig hyggeligt at være her. ja. Mange fine folk. Og der er mange gode forskellige. snakke. Han skulle lige det røde flag væk. Hvorfor dog det? Hvorfor det? Nå. Det var godt, Karsten. Jeg lover, at på vores 50-års fødselsdag, så tryller jeg en halv time. Nej. Kan noget vide? Den har jeg fundet den sort for. Se. Men jeg kan ikke. Giv du mig. Ja,